Hvad så YouTube? Velkommen til en video her på kanalen. Jeg vil spille fodbold for jer. Og ja, det kan jeg godt se på titlen, men jeg har fået en fodboldtrampolin. Tror jeg nok den hedder. I kan lige prøve til allersidst se hvordan den ser ud, og ja, jeg tænker bare at jeg laver lidt målmandstræning. Jeg er målmand for Martin IF. Og ja. Så ja. Vi må spille her i torsdag, hvor vi spiller mod nogle andre mørkheder. Nogle der var 4. klasse, når vi var sammen med Jyderup. Den vandt vi 9-0 over. Det var pænt easy. Vi var så ikke gode, men man skal på det hele. Støvler med sok. Det håber jeg ikke kunne se det der. Men ja, det var alt for den her video. Hurtig video. Og ja, husk at like og subscribe. Ses.